Hej. Det er Stephanie. Vi har inviteret dig her i dag, fordi vi har snakket lidt sammen. Vi føler lidt, at du er lidt uengageret. Du kommer ikke rigtig til timerne. Du tager ikke skolen særlig seriøst. Og det passer bare ikke ind til den uddannelse her. Fordi det kræver altså, at du er her. Og det kræver virkelig, at du gør det indsats. Også på grund af, at der er så meget gruppearbejde. Der er rigtig meget samarbejde med andre. Og når du ikke er til stede, så reflekterer det, at de andre kommer til at være bagud og blive irriteret over det. Jeg ved ikke, hvad du synes om dig selv. Altså, jeg er rigtig, rigtig ked af det. Jeg har bare rigtig mange problemer derhjemme. Og min mor er lige gået bort, og min far er der ikke rigtig for os. Så ja, jeg vil rigtig gerne være der mere. Men ja, jeg har det bare ikke særlig godt. Stefan, jeg har talt lidt om hendes mors død inde i klassen, og jeg kan godt forstå hende, at hun har det svært nu. Men din grupper har klaget over dig, når du ikke er til stede og virker ligeglad. Men jeg har også set, når du har lavet nogle opgaver, så gør du det rigtig godt, og du er faktisk dygtig til det, du gør. Så jeg har tænkt lidt, inden vi kom herind, vi har noget ekstraordinært til nogle elever, vi synes, vi vil give en sidste chance. Noget støttefag og så videre, men det indebærer nogle aftaler skriftligt, at der skal laves, så vil jeg gerne være med til det. Jeg ved ikke, hvad du siger. Jamen 100%, altså hvis vi kan få en afklaring af dig. Så jeg vil rigtig gerne. Ja. Så vi er villige til at give dig et ekstra chance. Fordi ellers så er vi nødt til at give slip for dig. Men jeg vil gerne. Ja. Så synes jeg, det er det, vi gør. Jamen så synes jeg, det skal være en aftale. Ja. Og vi siger tusind tak for det. Tak. Ja.